Okay, let's get these letters inside. Much warmer. Her er dit postkort. Tak, her er betalingen. Tak, og her er dine 2 mønter tilbage. Mange tak. Ingen årsag. Hav en god rejse. Pas på blæsten! Det blæser meget. Brevene skal ind. Der! Her er indkøbende, Pus. Lige medicin til mor. Nu skal jeg hen til hende. Nu kommer hun krydderierne i. Her er suppen, mor. Tak, min skat. Lad mig hjælpe dig op. Ja, tak. Det er så koldt. Jeg er så sulten. Her er en varm drik. Kom indenfor, så skal jeg finde noget mad til dig. Mit barn. Er du færdig med at pakke, skat? Her er også et tæppe til dig. Mange tak. Det er så varmt. Jeg er glad for, at du kan lide det.